마지막. 머리 밑. 아. 이거 해야 해. 예. 이제 해. 잠깐만. 이제 해. 이제 해. 이제 해. 이제 해. 이제 해. 이제 Oh my god, hvor er det vildt det her, mand, hvor er det vildt. Åh, oh, folk, de går helt i mørk. Ja. Hvor er det vildt, mand. Ej, jeg kan slet ikke tage det seriøst. Hvor er det vildt. Det er bare sådan, så han kan høre det, mand. Hvor er det vildt, det her. Vi optager ham bare alligevel. Fordi Justin, han kommer gående lige om lidt forbi. Nej, fordi så kommer de der ud til mig. Ja, det ved jeg ikke. Så gør han. Jeg gad fandme godt være den, der stod derinde og skulle lukke bordet. Det er ikke lige faktisk, det lige har været. Tivolis Is it the same cardboard? Men hvorfor kom der sådan en ambulance?